af 70'er børne-tv-serien Sambo fra Saxogade. Godt sætte kogt vand over. Jeg skal i bad. Min far, han er da bare kaptajn på et mægtigt stort luftskib, han er. Du er fuld af løgn, er du? Det er der i hvert fald ikke. Men og min mor, hun er luder. Det er hun da i hvert fald ikke. Hun arbejder derovre på Sojakan, ligesom alle de andre møder. Nej, hun ligger derhjemme lige nu og horer med bogolser for penge. Min mor, hun har brændt sin BH. Men jeg håber da, at hun tog den af først. Nej. Nu kommer Lange Janus. Så fik han to, så hvad så? Han er så drøn irriterende. Kan I tåle at kigge lidt i første frække blad, hva'? Det kan vi da vel nok i hvert fald. Min mor siger, at det er det der sker, hvis man går hjem med en fremmed mand. Man må ikke gå med fremmede mænd hjem. Man må æderrød med godt gå med fremmede kvinder hjem. Ja, et pragtfuldt